Velkommen til YouTube News. I dag skal vi have et kig på, har folk YouTube kanal, og hvad siger de om YouTube og sådan noget. Så jeg kommer tilbage senere. Videre til dig, Oliver. Sammen med, Benny. Okay, vi står sammen med Benny, og vi skal stille om nogle YouTube-spørgsmål, fordi det er jo vores YouTube-kanal. Hvad er for en YouTuber din yndlings? Det ved jeg ikke. Hvorfor? Det var Smosh. Hvorfor? Hvor jeg synes, det lavede sjove videoer. Hvorfor det? Fordi vi kan. Fortæl os lidt om, hvordan de gør. Ja. Hvad de laver i deres videoer. Dumme ting. Okay. Videre til det næste. Har du en YouTube-kanal? Nej. Hvorfor ikke? Men jeg gider. Hvorfor ikke det? Men jeg synes, det er spild af tid for mig. Subscribe til os. Hvorfor det? Jeg ved ikke, hvad I hedder. Hvad hedder I? Nå, tilbage til dig i studiet, Mark. Ja, det er sådan lidt interessant med at han havde ikke nogen kanal. Desværre. Ellers havde vi puttet den ned i beskrivelsen. Men så vil jeg gerne fortælle jer om det store gennembrud, der har været på YouTube. Der er op til flere YouTubere, de har haft gennembrud det sidste år. Jacksepticeye, Markiplier, PewDiePie. En, der hedder Top 5. Han fik 10.000 på en dag. Nå, han har fundet en til. Igen, Oliver, din tur. Så er vi med Erik. Og så vil vi stille ham et interview. Kan I godt lide YouTube? Ja. Hvem er din yndlings-YouTuber? Markiplier. Okay, hvorfor? Fordi han er sjov. Fordi han er god til at lave videoer. For nogle subscribe. Og 13 millioner. Har han fået alle playbots? Tror jeg ikke. Okay. Har du en YouTube-kanal? Nej. Hvorfor ikke? Fordi det har jeg ikke lov til. Okay. Men så er det bare tilbage til dig, Mark, og husk at subscribe til Vanish. I dag vil vi interviewe nogen. Bare kom ind. Okay. Hvad hedder I så? Jamen, jeg hedder Ivan. Har I en YouTube-kanal? Ja. Hvad hedder den? Dagsfit.dk. Okay. Den er ikke noget i description. Okay. Hvor ofte uploader I videoer? Ikke så tært. Okay. Derfor er den ikke noget i description. Okay. Kameramanden hjælper dig til at... Nå. Okay. Hvor lang tid har I lavet YouTube? Sådan cirka 2 år. Et halvt år. Vi har engang kendt hinanden 2 år. Nå. Okay. Det var så det fra den her. Husk at subscribe til Husk at Vanish. følge mig på Instagram et stykke. Nu skal du have til at finde den sidste, og det er vi rigtig tilfredse med. Så jeg putter også vores originale kanal ned i beskrivelsen. Der er min og Olivers. Oliver siger sin egen Oliver sagde lige sin egen kanals navn. Shoutout til ham. Okay, men tusind tak for at I så med. Jeg håber, I vil lade til næste udsendelse, som forhåbentlig bliver på næste fredag. Og jeg vil tjekke, om jeg godt kan få behind the scenes. Fordi det tog faktisk noget tid at få ham at optage de videoer. Nå. Det er alt for det YouTube News. Farvel.